I en verden, hvor ungdomskriminalitet er i højsædet, og cyklerne bliver stjålet. Nej, det er cykel! Nej! Ikke den! I en verden, hvor tyveri blandt unge er meget dumt og udbredt. Halløj! Hej! Jeg kunne godt tænke mig at kigge på en iPhone 4S. Nu skal du se, vi har to her. Vi har en i hvid og en i sort. Ja. Hey, det er tyveri! Det er tyveri! Giv mig de iPhones der. Okay. Ja. Giv mig. Okay. Stop tyven! Stop tyven! I en verden, hvor røveri blandt unge også er meget udbredt og dumt. Meget dumt. Goddag, hvad skulle det være? Hej, jeg kunne godt tænke mig en iPhone 4S og måske et rigtig godt cover. Ja, hvad skal jeg se? Vi har to her, og en i hvid og der er en i sort. Ja, altså... Så er der selvfølgelig også nogle covers. Der er et rigtig smukt et her, med en lækker pige. Ja. Og så er der sådan et grimt et her, med noget træ. Ja, altså... Det er grimme. Det skal du meget gerne. Ja, Men jeg kunne egentlig godt tænke mig de her to ja. ting. Det er også et fantastisk valg. Ja. Så jeg mener om at blive taget. Ja. Så er det godt. Jeg har lige noget her. Ja, Lige ind i pungen. Værsgo. ja. Simpelthen, så må du godt tage dine ting. Tusind tak skal du Det have. er så lidt. Wow. En dag, hvad? I en verden, hvor ungdomsvold også er et kæmpe udbredt problem. Og det er dumt. Det er meget dumt. Nej, jamen man kan jo ikke se hans fødder. Dø! Dennis, der er nogen, der har tæsket mig. Hvad er der sket, Marco? Der er to drenge, der har tæsket mig. Sådan to lyshårede. Hvor løb de hen? Jeg løb den der vej hen. Ved du hvad, vi skal i hvert fald lige have den på kontoret først. Ja. Noget på det der, noget is på. Yes. Prøv lige at komme med, ikke? Ja.